Hej og velkommen til noget, hvor vi skal se, hvem der drikker 3 Fanta-glas hurtigt, og den leg, vi laver, det er en leg, som vi selv har opfundet, der hedder Bøs eller Bund. Ja. Det var ham, der fandt på navnet. Det er så omvendt navnet. Det er bund eller bøs. Okay. Jeg er også Emil, det der er yum-nudler. Og chili-video. Ja. Så vi begynder om. Vi skal have vores hænder om bag hovedet. Ja. Nej, jeg skal lige have stillet dem ordentligt. Sådan der. Er du klar? 3, 2, 1, nu. Færdig. Vi burde også lave en bøvlekonkurrence. Men det her på den video. Vi så lavet, og jeg bundt alle 3 glas først. Og så spytter vi, så siger det ud igen. Det der, det var halv spyt og Fanta. Nu alle, der kender mig, de må kalde mig bøsse i 2 dage. Ja, og I må også godt gå ind på min kanal. Den hedder Emil Thyregod. Og I må meget gerne subscribe mig og like mange af mine videoer. Jeg har ikke så mange, Men vi ses. jeg tror kun jeg har 2. I næste video. Ja, hej hej. Bye.